Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Rieger. Her er fat i en god sporty ballerina, lavet i sort ruskind, kombineret med et tekstilmateriale her udenfor. Der sidder elastik her hen over vristen, så den nemlig at trække på, og har en utrolig godt hold på foden. Indvendig har den her bløde skindæksål med sådan noget skum under, som formes efter foden. Sålen nedunder er gummi, meget blød og fleksibel og skøn at gå i. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.